Hvad vil du sige til at bestille din mælk, din aftensmad og andre dagligvarer fra køkkenbordet, og så hente dem her i laven? Så kan du samtidig få en chance for at møde dine naboer, der også er nede og hente deres mad. Det gør de allerede i Alken. I et år har de haft en aftale med netkøbmanden Osuma, og begejstringen holder endnu. Sammen med Bodil og Christian tog jeg til Alken for at høre om deres erfaringer. Priser som hvis du går ned i Kvickly i Ry, eller hvad? Nogle er samme priser, nogle er en lille smule dyrere, men det ligger meget tæt på det samme. Det som de har solgt det på, og som jeg i hvert fald, det er også, at jeg handler det, der står på mit sted, og jeg gør det indtil klokken 9 om morgenen samme dag, og så bliver det leveret her inden 1 om eftermiddagen. Så hvad tid er det, I får jeres tilbagemelding på, om de nu kunne pakke det, man har bestilt? Hvis nu jeg har bestilt varer klokken 10 stykker i går aften, så får jeg måske en mail klokken 8-9 stykker her til morgen. Ja. Men den har jeg ikke meldt mig til, men de har også en sms-service. Så du får den også på sms et eller andet sted. Så fidusen er selvfølgelig, at hvis du er taget på arbejde, og så får du en sms klokken et eller andet om formiddagen på dit arbejde, og siger, de har ikke spidskål, det bliver altså nødt til at køre ind omkring et eller andet sted og købe på vej hjem, fordi jeg skal bruge det i hvert fald. Så får du den, så ved du, at det de leverer til dig, der mangler det, men så kan jeg købe det på vej hjem. Og det er heller ikke noget stort problem, at de ikke formår at tage de gode avocadoer, eller hvad nu? Det er jo mest grøntsagerne, ikke, man har? Det begynder vanskeligheder, det har de haft. Fordi Osuna er ikke andet end 2-3 år i alt. Så de har også haft begyndervanskeligheder. Nu har de så fundet ud af det der netop. Så deres træningsuddannelse af de der mennesker, det er, I går ind om morgenen, I skal tage det friskeste af det friske, I skal ikke tage det ældste af det ældste. Det skal være det friskeste, både af grøntsager, både af rødgrød. Så man får heller ikke mælken med den der korteste tilbage? Nej, du får den friskeste. Det lyder jo spændende. Bodil, Christian og jeg er positive, da vi kører hjem. For udover at få dagligvarerne tæt på, er afhentningen blevet et sted, hvor man mødes. Man får en kop kaffe, og nye initiativer opstår. Nu handler det om, hvordan vi kan få en fysisk netbutik til at leve i laven